Hvad sker der, min løv? Hvad sker der, bror? Ja, hvad hedder det? Podcasten jo. Det er jo, du er på højtaler jo. Er jeg på højtaler? Selvfølgelig, min bror. Du er på højtaler. Jeg ved ikke, du er på arbejde, men jeg håber, du har taget fri. Eller taget pause. Nej, jeg har lige gået ind i... Jeg har lige taget en pause. Iskold. Lad os komme til sagen, champ. Hvad har du til os af sjove historier fra arbejdspladsen? Okay, du kaster mig bare ud i det. Jeg kaster dig direkte ud i det. For 2-3 år siden, ikke? Ja. Jeg arbejder jo ude i callcenter. Ja. Og der er mange sjove typer derude, ikke? Men der var en kollega, jeg havde. Han var rigtig sjov. Fordi at han plejer bare at lave ting ud af det. Blev sådan rigtig spontant. Så en eller anden dag, han kommer over til mig og siger, hør, jeg har booket en rejse til Alanya. Jeg skal derhen. Så spørger jeg ham, har du husket at booke fri? For en ting med den arbejdsplads, det var, at det er fint nok sted, men det er meget svært at få fri. Det er meget svært at booke en ferie, for eksempel, og så få fri fra arbejde. Så hvad er det med, han gør? Han får en geni-idé. Han melder sig syg, selvfølgelig. Så tager han afsted, der er ikke noget. Du ved, min chef, han ringer, han spiller lige lidt dum. Den er helt kritisk. Der går 2 dage, så kommer min chef ind til os, han siger, at han selv skal på ferie. Han skal selv det samme sted hen, som ham, der han siger, jeg lægger 2 og 2 sammen hurtigt. Men jeg tænker, at verden er alt for stor til, at du ved, de lige pludselig støder på hinanden dernede. Ja. Så det var min studchef, der var meget efter ham her, du ved, fordi han var syg og alt det her. Men du ved, min leder chefen, der skulle på ferien her, han tager derned. Subhanallah, alle steder, hele verden. Jeg ved ikke hvordan, men de ender på samme hotel. De stod på hinanden dernede. Ja, de stod på hinanden dernede. De begynder endda at snakke. Og ham her, han ved jo ikke, at han er syg og alt det her. Så han tænker jo, fedt, det er sjovt, jeg stod på min ansæt her. Så de hygger, de tager en dag i byen, forstår du. Yeah. Så ham her, hans ferie er færdig 2 dage efter, hvor chefen er kommet. Så han kommer jo tilbage, der er ikke noget, du ved. Han skal bare lige underskrive nogle papirer, han var lidt syg her og der. Så hvor min chef, han kommer tilbage ugen efter. Så lige pludselig, der er lidt sjov på gangene, folk er stille lige pludselig. Så souschefen kommer ind og tager lige fat i ham her. Så han går ind i et kontor, hvor lederen også er der. Det første, der kommer ud af munden på ham her. Ja, det var en hyggelig ferie, vi havde, men åbenbart har du meldt dig syg med dem. Hvad sker der her? Så han er åbenbart blevet bustet så godt, forstår du, fordi han har bare sendt billeder af ham, der ligger i en seng og alt muligt. Men min chef har billeder af ham, og ham, du ved, der turn op i en klub, forstår du. så han går ud derfra, han har selvfølgelig fået sparket, forstår du. Men han går ud derfra, så siger han til mig, hvor lille er verden, forstår du.